Og nu er det blevet tid til 22-nyhederne. Nedtællingen til OL i Beijing startede i dag. Et arrangement, som kritikere nu sammenligner med legene i Nazi-Tyskland i 1936. Herinde kan du låne et menneske, som var det en bog på biblioteket. 18 forskellige stiller op til udlån, og det ligner en succes. Og her er løsningen, hvis du er træt af at se på din fladskærm, men prisen for det eksklusive møbel er i den peberede kategori. Dyre, eksklusive møbler, der dækker for de andre statussymboler. Det er trenden, som et nyt dansk møbelfirma forsøger at udnytte med en række nye design. Den tid er forbi, hvor en reol bestod af et stykke laminattræ og 2 vinkeljern. Der må gerne være støj, bare det er sundt. Man kan godt høre, at den har det, man kalder en sund lyd. Her på virksomheden Oblekto knokler medarbejderne med at finpudse prototyperne til en hel række nye møbler. Når man kommer hjem til hjemmet, så bevæger man egentlig hånden stille og roligt hen over den. Og så er det meget naturligt, at det, man har i lommerne, eksempelvis ens mobiltelefon eller ens kamera, at så lægger man det her. Prisen for det avancerede nøglebræt er mellem 12 og 15.000 kroner. Hvis man er rig, så er der mange, der gerne vil vise det. Hvis man er rigtig rig, så er der mange, der gerne vil putte det lidt, gemme det lidt. Og det er netop pointen med Oblektos fladskærmsskjuler. 50-tommer udgaven koster inklusiv elektromotor og højglans 35.000 kroner. Når den ikke er tændt, så har man den her sorte klat, der hænger på væggen, som trykker rummet, og sort trykker jo meget, og det er der mange, der er træt af. En anden, det er jo også, at det her, at man kan signalere overskud ved at gå ud og købe et dyrt fladskærms-tv, og så hænge et maleri op foran, som man får til at flytte sig. Det er der mange flere mennesker, der har overskud til i dag, og kan skabe den her lækkerhed. Der er stadigvæk specielt i den europæiske og nordeuropæiske kultur, der hedder, at det er helt fint maleri, men man behøver ikke gå rundt og blære sig med det alle steder, og derfor er det at dække noget til, eller pakke det lidt ind, eller være diskret omkring til sin rigdom, opfattes i de fleste sammenhænge i vores kultur som sympatisk. Fladskærmsskjuleren fås også med et unikt maleri, men så er prisen over 100.000 kroner.